Det er ikke altid lige nemt at være dyrepasser. For Thomas har fået æren, at det er ham, der skal tjekke, om hans gemsbok er parat til dyrlægeundersøgelse. Det mener den så altså ikke selv, at den er helt parat til nu, så det er med at komme ud i en vis fare. Kim, du er blevet kaldt ned. Hvorfor er du det? Vi har en gemsbok, der er halt på det ene bagben. Og derfor skal vi lige have den bedøvet, så vi kan få kigget, om der kan sidde en sten op i, der kan være et sår, der kan være forskellige muligheder. Så vi skal altså lige have den bedøvet. Ja, det ser ud som om, den er lidt hævet bagpå, helt nede ved kloven, så der er et eller andet galt dernede. Ja. Gemsbokke, de er jo nogle hissige krabater, så hun er ikke sådan lige til at gå til. Nej, og vi er nødt til at bedøve dem. De er meget nervøse anlagte dyr, så hun skal helt ned og ligge, før vi kan komme ordentligt til hende. Hvad er det så? Hun har en betændelse siddende oppe i klovspalten. Den var helt frisk, og den var blodig, og den lugtede rigtig grimt. Ja, for man kan ikke se noget, jo, vel? Nej, ikke, det kan man ikke altid, men det er sådan meget klassisk en klovspaltebetændelse. Det sidder jo oppe i en fure lukket op, så det er svært at... Man kan ikke undgå, at der kommer jord og sådan nogle ting oppe i. Men der var ikke nogen sten deroppe, så? Der var ingen sten deroppe i, men der var en betændelse deroppe. Du kunne jo ikke se bylden egentlig. Nej, den er nok sprunget, fordi det så rimelig frisk ud. Så der har siddet en byld deroppe, tror jeg, som er sprunget. Det er løb, indholdet er løbet ud, det har blødt lidt. Men er det så det, der lugter lidt? Det lugter rigtig grimt, ja. Altså det, at den er sprunget, bylden, ja, måske, ja. Men hvad gør du så? Fordi hun har fået, antibiotika nu, og så har hun fået noget smertestillende. Og det, der så sker nu, det er, at det tørrer ud og heler op. Og hvis hun bliver ved med at halve, så får hun noget mere antibiotika? Ja, men nu ser vi lige, vi holder lige øje med hende de næste par dage, og muligvis supplerer vi det, men jeg vil sige, langt de fleste gange, der er det nok med en enkelt behandling. Men du renser det ikke, hvorfor gør du ikke det? Hun kommer ud og går i jorden med det samme nu her, så vi skal have narkosen så kort som muligt, så det er bedre bare at få hende behandlet og få en medicinsk behandling sat i gang i kroppen på hende. Et par timer i stallen, hvor hun står og kommer lidt til sig selv oven på bedøvelsen. Og så ellers ud på savannen igen til resten af familien. Hun er mest tryg ved at være en del af flokken. Hun halter ikke mere, men det skyldes nu nok det smertestillende.